lige der, eller hvad? Er der flere heats? Nej, det tror jeg ikke. Vi fik lidt længere tid den her gang, men ja, det kunne mærke. Ja. Prøv, det kunne være sådan en dag for det med Oslo. Den kører godt på toppen, din. Den kører rigtig godt på toppen. Min havde godt bundtræk. Men det er som om, det er først, når vi kommer herop af, så den har jeg kunne ikke rigtig følge med, når vi gik ud. Nej, man skal passe på, at du ikke får mistet for meget med den, for den havde ikke noget bundtræk. Overhovedet ikke. Især deroppe bagved, der kunne du virkelig følge med. Ja. Men den der, den manglede så lidt på toppen i forhold til din. Men til gengæld trak den skide godt ud af kringlerne. Ja, det gjorde den. Man kunne bare dreje den rundt, og så give den gas, du ved, at komme indenom og udenom. Og... ja, det så godt ud. Heller lidt bundtræk i topfart. Ja, det kommer lidt om på...